det, jeg har fået ud af at deltage på DTU Board Education, er værktøjskassen med alle de her forskellige praktiske og teoretiske moduler. Altså det, vi har lært på modulerne, kan jeg faktisk bruge og implementere, når jeg arbejder i min bestyrelse. I min hverdag, hvor jeg arbejder med ejerledet virksomheder og i min bestyrelsespost, jamen der kan jeg faktisk bruge rigtig meget fra det fokus, der er på startups i den her uddannelse. Fordi den energi, der er, alle de mennesker, der kommer og fortæller om deres erfaringer, og den innovationsfokus samtidig med alt det, der er omkring salg og marketing og legal og finances og alt muligt andet, det kan jeg tage med over i min ejerledet virksomhed. Så der er en synergieffekt, og jeg kan overføre den viden. Så mit råd til de kommende studerende på DTU Board Education er, at det her, det er en rejse, hvor I får lov til at arbejde med de værktøjer, som der er på uddannelsen, de praktiske eksempler, der kommer og bliver præsenteret, de cases, som vi egentlig arbejder med i grupperne, og den erfaring, som de andre i uddannelsen jo også kommer med. Det her nye netværk, det giver lige pludselig en varietet, en diversitet og nogle input, som bare er så værdifulde.